Hej YouTube. Hej YouTube. Vi spiller Pixelmon, og ja, vi vil vælge en Pokémon, og jeg spiller med Valdemar. Ja, Og han står til ny på min kanal, men vi kommer nok til at spille meget Pixelmon. Ja. Okay, jeg tager Prøv lige vent. Jeg tager enten den der Mudkip, MUDKIP, kan eller så tager jeg den nedenunder. Hvilken tager du? Eller tager jeg Charmander? jeg tager Mudkip. Ja, Oshawott. Okay, så har vi begge taget vand-Pokémons. Okay, vi starter med nogle ting. Vi starter. Prøv at se min. Oshawott. Held, vi starter med sådan en her lavet op maskine. Jeg skal kæmpe mod igen. Yeah, held, vi skal kæmpe mod hinanden, så får vi nemlig også Pokémon i højere level. Tak til. Ej, vi bruger det samme angreb. No. Ej, hvor snyd. I like butterfly. Ja, det synes jeg ikke om. Run. Det tror jeg nu ikke. Kan I se det? Kan I se det YouTube? Prøv at se hvor meget liv jeg har i forhold til hans. Nej, det er også jo, der er siderlig. Jeg vandt! Gjorde du? Ej, havde du prøvet at tænke på, hvis du havde fået sådan en? Er det din? Du kan bare blære dig. Okay, Valdemar, det er den store. Jeg har en stor Oshawott. What? So you do? Jeg vandt året der i første kamp. Nå, men det er også rigtig meget. Jeg tror, at vi får et par instrumentlivelser. Ja. Okay, skal vi kæmpe igen? Jeg kan ikke gøre det. Jeg sidder fast. Jeg kan ikke gøre det. Hallo, jeg ved hvordan vi kan få os Pokémon i højt level. Det kan godt være at jeg vinder det her, men du skal bruge det her andet angreb end tagle, okay? Ja, for du skal bruge det andet angreb end det du brugte mod mig hele tiden. Fordi så kommer min også i det høje level. Så bruger jeg det andet angreb, så bruger du det andet angreb, okay? Så lad det være. Hvorfor er det det? Det er ikke. Er det dig, der lige skrev det der? Hvilken? Du vil bygge din også, eller din Pokémon. Og jeg bliver simpelthen nødt til at lade ud. Hvorfor? Den er bare så fast. Var det din lille mække? Ja. Den er mega lille min, der var kæmpe stor. Jeg er faktisk rimelig heldig, at jeg fik den store også i Word. Hey, der er en så Mudkip. Det er fordi, det er de kører. Det kan man aldrig vide til at gøre noget om. Okay. Jeg kommer med igen. Der kommer en ny video.
Ja. Ej, jeg synes selv, vi skal træne lidt. Det er ikke fair, hvis vi gør det der. Jeg synes også, vi skal også have noget at skrive ud. Ja, vi skal jo lige på Pokémon lidt højt level. Det vil jeg. Det gjorde jeg ikke. Du fik jo 2 leveler af mig. Ja, men det var jo fordi, du tabte. Ja, det var sådan lidt skide på. Ja, så kommer det bare til at lukke vores konto. Hvad fuck? Ej, styr dig. Det gør det. Ej, det var bare lige for mig lidt sjovt. Hvad fuck, mand? Hvad kan man lige her? Man kan ikke andet end at lade op. Jubi. Har du godt nok kæmpe? Og du siger Ash. Her kommer til at smadre 2. Ash. Ja, det har den her. Kender du godt Ash fra Pokémon? Jo. Ja, kan du ikke det her? Og der får det der autograf. Man kan jo ikke komme ud herfra, Valde. Nej. Så bliver man også, jeg vil have det der autograf. Men hallo, YouTube, vi sætter på pause indtil vi finder et sted, hvor man kommer ud herfra. Så her igen, vi har kommet ned, som I kan se, så har jeg også fanget din enkelte Pokémon. Og det må jeg undskylde, men jeg er ikke god. What? No. Ja, og jeg har altså lige kommet et eller andet sted, så ja. Og jeg har lige fået mit Oshawott i level 8, så ja, super, det er godt. Jamen, Fordi jeg vil godt alle sammen huske, at jeg nedrede med flere. ja, det er jo kun fordi, at jeg ikke gad rigtigt, så jeg brugte bare den greb, der ikke skades. Gjorde du? Ja. Og det gør jeg ikke. Men jeg var stadigvæk. Ja. Det var jeg faktisk. Ja, men det var snyd. Nej. Jo! Ja, jeg er god. Nej! Jeg er da god. Hey, Valde, YouTube. Skal jeg se på? Hvad skal jeg sige? Hvad skal jeg sige selv? Skal jeg se på? Ja! Okay, YouTube. Nu kommer der en lille lyd, som vi har fundet på til vores nye kanal. Ja, er I klar? Skal jeg sige ret? Kan du følge med mig? Jeg får en Pikachu. Den vil jeg have. Du skal komme her. En Pikachu. Ej, jeg vil sige, det er mega dårligt. Nej. Er det ikke? Nej. Okay, undskyld YouTube. Hello Pikachu tjæver lige en anden Pokémon. Må jeg se det? Heads up. Det kan du altså ikke fare med, det var for Det kan godt være. Nu vil jeg frem i en anden ting, der er på, du ved det. Og der er en Mew. En Mew? Ja. Nej. Jo, man skal M-E-W. M-E-W. Ja. Fang den. Ej, det var sjovt. Jeg vil bare lige se, om jeg lige havde ret i. Ja, jeg er rimelig god til at stave. Han får sådan 10 over alt det her. Ej, hvor ser det dumt ud. Der er bare prøvekylling, jeg vil lige være noget over der. Ej, det er en vandpris. Ej, det gider jeg ikke. Det er dårligt. Hands up. Det